Så er der hedebølge, klokken 11:15. Min computer crasher. 11:15, så lige ved at uploade, så jeg lige kigget på Temu. Så er det også nu, der er der mest varmt nu, indtil klokken 4-5 stykker, så jeg synes, at nu sover mit ben, fordi jeg sidder der. Det er nu, der er der mest varmt op på, kommer op på 31 eller sådan noget. Op på 30 nu. Så men jeg har ikke været højere end 32. 32 tror jeg det var det højeste op, og det er så også varmt. For mig i hvert fald. Jeg har ikke fået noget at spise i dag, så jeg synes bare vi skulle spise et eller andet. Så er der frikadeller i aften, så skulle vente efter kl. 6, så der er vindruer og sådan nogle ting. Knaske vindruer. Men jeg vil også gerne have noget brød, og der er to frikadeller til i aften. Og koldt på top, sådan ikke? Så bare lave, der er hønsesalat, skal til sådan ikke? Hønse. Så jeg vil to klap sammen. Så er noget mere toastbrød op, og spise noget hyggemad. Så der er mad til næste 2-3 uger, så der er mad med en stille. Så jeg gider ikke at stå og skylde med vinduer nu. Så det skal skyldes. Så jeg gider ikke at spille, hvad jeg stiller den ind igen, fordi jeg gider ikke at spise vinduer lige nu. Jeg vil lige spise det her. Sådan fire der. Jeg laver sådan to klap sammen, og så vi skærer dem over på midten nu. Så er jeg så må vente til at blive kølig, men det bliver så efter klokken 6 i aften, 5-6 stykker der. Jeg skal ikke lave mere video, fordi jeg bliver ekstra stresset at gå og snakke og sådan. Så lige nu må jeg lige spise, og så lige lægge mig og se Star Trek på 2 timer eller sådan. Men altså, jeg kommer til at kede mig, jeg kan ikke bare ligge og se 4 timer, det kan jeg godt, men det kan jeg gøre om aftenen. Jeg kan bedst lide at se Star Trek sent om aftenen, når der er mørkt i min stue. Så jeg vil helst vente til at efter kl. 7 med at se Star Trek. Men jeg kan også bare ligge. Jeg kan lige gå en halv time på hold og så. Det klarer jeg ikke at gøre, men det kan jeg godt gøre på grund af varmen. Med lukkede øjne hen og tak på stedet, for jeg kan ikke tage stedet hver dag. Jeg bruger 100 kroner på min sokkredit. Jeg har brugt næsten 1000 kroner, så må jeg ikke bruge mere, for det bliver bare bliver værre og værre. Hver gang jeg bruger kortet, så stiger min gæld jo hele tiden. Penge tilbage i banken af min første, så jeg mangler ikke noget, der er en grund til, at jeg kun har en stor masse, der ikke mangler noget. Så det bliver sådan en torsdag, fredag, lørdag, søndag, det bliver sådan 4 varme dage til søndag og mandag. Men altså, det kan også fortsætte 10 dage, det ved man jo ikke. Det kan også fortsætte pure. Jeg tror ikke, det er varmestopper. Jeg tror ikke, det er varmestopper, som lige foreløber. Jo,
til oktober. Oktober, slutningen af oktober, så skinner solen jo så kort tid, ikke når at blive varmt. Ja. Solen går ned nærmest efter 7 år tiden. Solen går ned om 7 timer, skal have noget mere vand i. Vand i, vand i. Så jeg uploader heller ikke lige nu, fordi jeg har gået og snakket en masse ting. Så det er nu, der er allervarmest. Det er nu 30, næste 4-5 timer. Så. Så kan bare ligge på en halv time på øjet, så kan jeg blive så masser. Lidt på en time på øjet, så kan jeg læse lidt mere. Så jeg vil lige sidde og spise det her. Til min computer.